står her med Hans Barrett fra Sparta. Du har lige kastet 69.02 til Copenhagen Open. 12 cm fra din egen dansk rekord. Er du tilfreds med dagens præstation? Ja, det må man sige. Viser stabilitet. Ja, det er nærmest værd at stævne lige nu. Så jeg bare mangler bare lige at få det finpudset, og så håber vi snart på noget. 70 meter. Og der er jo cirka en måned til VM U20. Du har været over kravet 16 gange i denne sæson, så det er vel nok en selvfølgelig, at du bliver udtaget. Hvad er dine forventninger til VM? Det er første gang, jeg skal med til et internationalt stævne af den kaliber, så jeg håber bare, at jeg kan komme op og vise, at jeg kan være med der med de seje drenge, de store drenge, og så få en fed oplevelse ud af det og tage med videre. Ja. Og du bor i Stoholm, men senere på året flytter du til København, og du har allerede meldt dig ind i Sparta. I Stoholm har du indtil videre trænet med Paul Toft. Hvordan begyndte du med atletikken? Ja, det var i virkeligheden fordi, at i Stoholm var der ikke så mange, der havde lyst til det der holdsport, så fodbold og håndbold var lidt udelukket, for vi kunne ikke rigtig se et hold nogensinde. Og så var atletik jo en mulighed for at kunne dyrke sport, uden at være afhængig af andre. Og det blev jeg nok grebet af, og så har jeg så ikke lavet ret meget andet siden. Da du startede som 13-årig, du startede vel ikke med hammerkast, eller hvilken disciplin kunne du bedst lide til at starte med? Jamen til at starte med i Stoholm, så får man jo lov til at prøve alt. Og fra start af fandt jeg nok ud af, at min højde kunne hjælpe mig til en højdespring. Men det var aldrig helt det fedeste. Jeg blev så inviteret med til noget hammerkast af Paul Toft. Det er så det, jeg har lavet siden. Det er jo sjovt og fedt. Og du har slået den ene ungdoms- og juniorrekord efter den anden. Nu er landstræner Carsten Bumme ind over det. Hvor langt mener han, du kan komme? Ja, det må du jo spørge ham om. Forhåbentlig kan jeg komme hele vejen. Det er jo bare at presse sig selv og gøre det bedste, man kan. Og så må vi tage det, som det kommer. Du er 18 år og fylder 19 i august. Hvor meget træner du for tiden? For jeg kan forstå, at du også læser til studentereksamen. Jamen, det handler jo lige om at få det hele til at passe sammen. Men vi håber på, eller jeg regner med, at jeg kan blive ved med at bare træne det niveau, jeg holder for. Altså, ja, der skal nok finde tid til det hele, og jeg går ikke ned på noget af det. Så ja. Og så flytter du til København her til efteråret for at studere. Hvad skal du læse? Jeg skal læse bygningsingeniør. Ja. På DTU i København, så det bliver jo min hverdag i København lige pludselig. Det bliver spændende og noget andet. Ja. Og nu er Stoholm jo mindre en by, så du får nogle flere kaster at træne med formentlig i København. Ser du frem til det? Det ser jeg rigtig meget frem til, og det er jo også en af grundene til, at jeg vil tilknyttes København. Jeg mangler lidt det der med at finde nogen på min egen alder, og kan gå og træne og ligesom snakke med det sociale i det også jo. Fordi du er ikke det første kastetalent, der kommer fra Stoholm. Der kommer forbløffende mange fra en lille by. Hvad er det, Paul Toft, han kan? Jamen, jeg tror, Paul Toft, han formår at træne alle børn i alle aldre. Og være med på et niveau, hvor man kan løfte alle talenter. Og det er jo imponerende. For som sagt er jeg ikke den første, og vi er mange, der har været der tidligere. Og som sagt har du været over kravet 68 meter 16 gange i år. Så de 70 meter venter formentlig om hjørnet. Til næste år skal du så op og kaste med seniorhammeren. Kræver det meget anderledes træning? Ja, det er noget andet. Lidt en anden teknik, og jeg skal gerne blive lidt tungere. Men jeg bliver nødt til at fokusere på VM nu her, og så må vi kigge på, hvad der skal til, før jeg kan kaste langt med 7'er næste år. Og dit mål til VM? Det er nok en finaleplads, ja. Vi håber, det lykkes. Tak skal du have. Ja, selv tak.